også min morbror Niels. Min morbror Niels arbejder med at købe og sælge ting. Så nogle gange er der ret pakket på mit værelse, og nogle gange ikke. Jeg skal gå ret langt for at komme i skole. Min morbror Niels siger, at det er godt med motion, og det er homo at bruge penge på bussen. Hold kæft, en idiot. Du ser de idioter, det spiller godt. At spille golf, det er homo. Der er mange idioter, og der er meget, der er homo. Vi får en del mad med æg. Efter, det er homo. Lykkens gudinde er med, når min morbror Niels spiller kort. Han kan rigtig godt lide at spille kort. I aften, der skal jeg op mod de store drenge. Når lykkens gudinde er med os, er der bacon og pølse på æggekagen. Når lykkens gudinde er sur, er der ikke noget på. Og hvis din idiot er en klasselærer inden spørger, hvad din onkel laver, så siger du import-eksport. Import-eksport. Du er lidt af en type, William. En lidt af en type, man først tror. Okay. Lad mærke, at jeg rider videre på den her bølge af succes. Hvad hvis du taber? Jeg tror, lykkens gudinde er i godt humør for tid. Jeg tror som mænd, hun er lidt smålug på din morbror Niels. Lykkens forbandede satans gudinde. Hvor meget skylder du ham da? Jeg skylder ham alt, hvad jeg har, mere end det. Han er byens billigste gangster. Min moster har været kærester med ham. Min moster er rimelig lækker. Lange stænger, store nødder. Du skal gå med Cuba. Ja. Kom. Du har store boller, min knægt. Boller? Sådan er vi damer. Vi kan godt lide de seje typer. Jeg er William. Sælger du hellere? Nej, det kunne jeg ikke drømme om.